Hej, jeg vil gerne vise jer min kanin, som der er sindssygt sjov. Jeg har selv lige lavet det. Kender I godt mig for den der med, hvor den har brudslør på sløjfen, og hvor jeg tegner lidt på den. Altså gav den en kjole på. Det gør jeg nok sikkert, hvis jeg har set den. Eller så tror jeg, at den er lige nedenunder. Vi sender begge to ind på YouTube. Bare kig her med. Altså jeg har så gjort sådan, at det her det ligner den sokken har, og så det samme brudslør. Og så den der sløjfe fra sidste gang, og så kjolen. Så tog den selvfølgelig lige af. Og så det andet, det var også, at den havde en sløjfe på. Hvis I så med, så sig ja. Hvis I ikke så med, så sig nej. Og I kender nok sikkert det. Hvis I synes, det er dårligt, tryk på bu. Hvis I synes, den er god, så tryk på ja. Ses.